om ikke i indslaget Se noget til Jesse, så dykker vi ned i Jesses tankemønster og prøver ligesom at regne ud, hvor han får idéerne til sin indslag henne. Og bagefter så kan du så vurdere, om at der skulle have været sagt no to yes, eller om det er en yes to yes, ikke? Ja. Jeg giver lige et eksempel. Yes. Eller no, eller no. No, eller yes, eller no. Jeg giver dig et yes-eksempel. Ja. Yes, han har læst en artikel, som handler om, hvilke instrumenter, der er mest sexet. Og der tænker man, der vil man normalt måske bare vise et arkivklip, men yes, han tager den lige et skridt videre. Altså, det er jo den klassiske sexede yes. Ja. Ja. Spørgsmålet er, om man skulle have sagt no to yes. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal tolke det svar. Nej, men det, du ved, det er jo, altså, nogle gange, så kan et dårligt indslag godt blive bedre af at lige blive toppet af noget, der er helt åndssvagt. Ja, præcis. Og det er yes er jo stjernen. Det er han. Det er okay. Den klassiske sexede yes. Ja. Jamen, prøv at, så skal vi så se, om du kan regne den her ud. Fordi at, det her, det er sådan et, hvad kalder man det, et blindfold, det kalder man det i nogle kredse. Ja. Andre steder er det også bare sådan en, man kan tage på øjnene, og så er der mørkt, og så kan der ske ting med en. Så er det en gaffel, og så er det en tallerken, ikke? Ja. Det er rekvisitter, som Jes, han bruger i et indslag, hvor han får besøg af Tim Vladimir. Nå. Med det en mente, hvad tænker du så, man kunne bruge det her til? Når man var Jes Dorf Petersen og havde Tim Vladimir på besøg. Jamen altså, nu har han jo efter sine fået styr på sit alkoholmisbrug, så det er vel egentlig okay, nobelt. Ja. Det, der kommer til at ske, tænker du? Ja. Ja, men lad os prøve at se, hvad der kommer til at ske, da Tim Vladimir han er på besøg i Godaften Danmark. Thomas, han kommer ind nu med tre skjulte tallerkener mad, som du og jeg skal smage på. Ja. Ja, har du også noget, Tim? Mm. Kan du dufte noget, Tim? Fortæl. Er det her... hvor er... Nej, det er den gale side. Nå, må jeg spise det? Mm. Det er jo den klassiske smages. Ja. Det er jo smages, Dorf, der er ja. På luske. En blindsmagning. Ja, det er en god gammeldags blindsmagning. Ja. Men det, ideen er jo ikke så dum, er den det? Nej, altså, det er også lidt hårdt, fordi det, nu siger du yes. Altså, det, er jo bare, der er jo også, han er også lidt en yes-hat, ikke? Jo, præcis. En ja-hat. Ja. Ja. Nej, der skal ikke siges no to yes. Nej. Nej, men det er da helt perfekt. Så er spørgsmålet, hvis jeg lige tager de næste rekvisitter op til det næste indslag, om der skal tages no to yes her. Det er noget gel, som man siger. Ja. Og så er det nogle æg. Der er en, der siger nej. Der er en, der bare siger nej. Ja. Jeg minder lige om det her, det smører ikke som sådan. Det er ikke det, vi er ude i. Nej, det er vel bare det, der renser, kan man sige. Ja, ikke? Ja. Yes ligger ikke. Men det skal jo lige, op først. Ja. Hvad kunne man forestille sig, hvis jeg nu siger det omkring påske? Æg i begge ender, kan man sige, med frisyrer. Den er ikke dum. Lad os se, hvad der var, der skete, da der var æg i spil i Godaften Danmark. Bare roligt, venner. Tag den, Søren Pilmark. Den sjældne puste, Jes. Ja, puste, Jes. Ja. Men jeg får helt ondt af Jes nu. Ja, men han er sgu... Jeg kan ikke hate på ham. Altså, han er et legebarn, ikke? Præcis. Og jeg vil sige... Altså, uanset hvem der om det er yes-idé her, så skulle der have sagt no to yes til sidst. Men jeg tror faktisk godt, at det kunne være redaktionen, der har sagt yes, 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 you just go yes. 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 Og så skulle man sige yes says no yes. Det gav ingen mening, men det var say no to yes.